tak for det, jeg som... Som sagt, så hedder jeg Emil Olsen og har taget turen til København hele vejen fra Aalborg af. Og det er mig en stor ære at få lov til at tale i den her historiske gade, hvor vi med hinanden i dag diskuterer, hvad det er for en fagbevægelse, vi har brug for i fremtiden. Som murersvend er det altid rart at komme her i gaden, hvor kammeratskabet og solidariteten er i højsædet. Men på en dag som i dag, hvor vi diskuterer fagbevægelsens fremtid, er det værd at kigge lidt tilbage på den stolte historie, den her gade bærer på. Murersvendene i København, de så altså anderledes på indførelsen af septemberforliget 1899, end de samvirkende forbund, datidens FH gjorde. Man så det, vi i dag kalder for den danske model, som et klart nederlag for en spirende arbejderklasse, der var i fuld gang med at drømme, og hvor man havde troen på, at kampen for et bedre liv kunne vindes. Trods tilbageslaget fortsatte de københavnske murersvende kampen for nedsat arbejdstid og gik til angreb på datidens voldsomme udhuling af lønningerne, hvor priserne steg med hele 80% på grund af 1. verdenskrig. Det lykkedes de københavnske murersvende, som vandt terræn på både arbejdstidsspørgsmålet og prisstigningerne. Men kampen var hård, og gaden her dannede rammen for murersvendenes interessevaretagelse i en tid, hvor murernes fagforening København var erklæret konkurs, og man var i krig med arbejdsgiverne og de samvirkende forbund, altså datidens FH. I hørte rigtigt. Man var i krig med arbejdsgiverne og datidens FH. Men fordi, at man blandt murerne her i byen turde drømme, var kompromisløse, og havde en klar retning samtidig med, at man var en del af en international bevægelse, som i høj grad var inspireret af begivenhederne i 1917 i det land, vi i dag ikke må snakke om. Ja, så skabte man altså forbedringer for det arbejdende folk. Hele den historiske begivenhed, der udspillede sig i de år, er værd at huske tilbage på, når vi i dag tager temperaturen på, hvad det er, vi vil i fremtiden, og hvad det er for en organisation, vi har brug for. For kigger vi ud over det ganske land, så er det nok at kæmpe for, og ikke mindst nok at kæmpe imod. Som dengang murerne viste vejen, oplever vi, hvordan vores lønninger og sociale ordninger i den grad bliver udhulet med de alvorlige prisstigninger, som vi er vidner til. Men samtidig er vi vidner til, at toppen af vores fagbevægelse sidder på deres plade. Vi oplever, hvordan al næring skal suges ud af os med en stadig mere og mere nedadrægtig pensionsalder. Men toppen sidder på deres plade. Vi oplever, hvordan kvinderne her i landet halter voldsomt efter os mænd, når vi snakker løn, men toppen sidder på deres flade. Kære kammerater! Kære kammerater! Der er massevis af dagsordner, som FH-fagbevægelsen kunne slås for, men intet sker, for med deres stiltigende accept med ro på bagsmækken og den totale kapitulation for markedskræfternes behov, frem for kompromisløst at stå på de nøgne arbejderinteresser, viser os, at der er brug for, at vi må drage nogle konklusioner. Kære venner, kære venner, vi må se sandheden i øjnene, om vi kan lide den eller ej. Dengang som i dag handler det om linjen i vores bevægelse. Det handler om vores forståelse og opfattelse af arbejderklassen som den skabende og dominerende klasse i samfundet. Hvor værdierne, der skabes, nydes af de mange. Hvor kollektivet er stærk. Og hvor vores drømme og idéer frigøres fra den uendelige snak om profit og vækst. Men alene tager udgangspunkt i vores sociale klasses endelige frigørelse. Derfor må en ny fortælling skabes. Fortællingen om et liv,
der handler om at skabe venskaber frem for krige. Et liv, hvor naturen og menneskenes behov kommer før profit. Et liv, hvor vi ikke skal frygte for morgendagen. Et liv, hvor kollektivitet går før det individuelle hensyn. Og et liv, hvor værdierne vi skaber gennem vores arbejde bruges til at sikre det gode liv for de mange. Netop derfor er det også hamrende vigtigt med initiativer som det, vi er vidner til i dag. Hvor nerven i den aktive fagbevægelse stemmer sammen med og med hinanden diskuterer vejen frem. Vi har brug for en fagbevægelse, der taler om livet for det arbejdende folk. Der med en fast og knyttet hånd løfter vores krav, i tale sætter vores dagsordner, og som i den grad genskaber vores stolthed og det kulturelle liv i arbejderklassen. Med andre ord, kammerater, så skal jakkesættene af og arbejdstøjet på. For kære kammerater, det skal komme fra os, og der er meget arbejde forude. Vi må forpligte os til at genskabe nerven, håbet og drømmene i den danske arbejderbevægelse. Gør vores fagforeninger aktive. Med andre ord, kammerater, så er det altså på tide, at vi retter ryggen op og gør krav på, hvad der er vores. Socialismen er fremtiden, og jeg er ikke i tvivl. Fremtidens fagbevægelse, den tilhører de kompromisløse. Tak for ordene. Stor tak til muren på Aalborg. Vi fik jo lidt historie om den flotte gade herinde. God historie. Og så fik vi lidt at vide, hvordan fanden vi agerer i fremtiden. Så sammenhold og måske den vej der. Ah, den vej der, ikke?